Men nu har I alle sammen været med til at lave en indgangsbøn til den her gudstjeneste. Og jeg vil gerne lige samle det og tage og fold jeres hænder, og så er vi helt stille. Jesus, vi ved, at du er hos Gud, og vi tror, at du også er her med al din kærlighed og opfindsomhed for at hjælpe os til at være venner med Gud og hinanden. Du har set vores leg, og vi beder dig, hør vores bøn. Både alt det, vi lige har sagt til dig, de tanker, vi sender afsted til dig, og også alt det, vi ikke rigtig kan finde ud af at sige eller tænke. Du får det hele, og så til sidst, hjælp os til at få en god gudstjeneste. Vi vil gerne passe på venskabet med Gud. Amen. Du er præst. Det er bare fordi, at jeg har et vigtigt spørgsmål. Ved du, hvordan man får venskaber til at vokse? Altså, vi mener sådan, hvordan får man flere venner? Ja, hvad tænker I selv? Har I forsøgt jer på det? Ja, det er fordi, at, nu skal du bare høre, vi var nemlig ude her for lidt siden, og så prøvede vi at få venskaber til at vokse, ligesom landmanden han får kornet til at vokse. Ja. Og så stopper Marianne mig ned i et hul ned i jorden og hældte vand på alt muligt, og det virkede bare overhovedet ikke. Det fik ingenting ud af. Nej. Andet end du blev rigtig møgbeskidt, Karsten. Er det ikke rigtigt? Det er så sjovt. Det er så sjovt ud. Okay. Hvordan får vi venskabet til at vokse? Ved I hvad? Det står der altså noget om i Bibelen. Og nu skal vi høre en af de historier, som Jesus fortalte, eller som han egentlig gav til os. En fortælling om, hvad han gjorde. Lad os høre. Der var mere end 50 mennesker samlet. Der var mere end 100 mennesker samlet. Der var over 1000 mennesker samlet. Faktisk var der over 5.000 mennesker samlet. Og hvad var de samlet om? De var samlet for at høre Jesus fortælle, og for at være sammen med Jesus og mærke, hvordan det var at være sammen med ham. For han var en, der havde lyst til at være sammen med alle mennesker, uanset hvem de var. Så mange mennesker sad sammen med Jesus på en kæmpe, kæmpe bjergskråning. De kunne simpelthen overhovedet ikke samle sig sammen til at gå hjem, for det var bare så dejligt at være der. Og Jesu disciple, de var der også. Og de begynder sådan at snakke lidt sammen om, hvorfor går de ikke alle de her mennesker? De skal da hjem og spise, og vi skal også selv have noget mad. Hvorfor går de ikke hjem igen? De skulle da tage over flag, og så komme afsted. Og de snakker frem og tilbage om, hvad de skal gøre ved det her, for de er selv sultne, og de ved, at alle de andre også skal have noget mad. Så siger en af dem, Jesus, hvad skal vi gøre ved alle de her mennesker? Det er spisetid, og de er sultne. Vi kan ikke gå nogen steder hen og handle. Nej, siger Jesus, hvad skal vi da gøre? Hvad skal vi gøre, siger Jesus. Og så kan det nok være, at disciplene de begynder at tænke, når Jesus han spørger, hvad skal vi gøre? Men Jesus han spørger, fordi han vil have disciplene til at tænke sig om. Og pludselig er der en af disciplene, der siger, forresten, jeg så en dreng, der havde en madpakke med. En dreng, der havde en madpakke med. Med 5 brød og 2 fisk. 5 små brød og 2 fisk. Ja, det er godt, siger en af de andre disciple. 5 brød og 2 fisk, hvad kan vi bruge det til? Der er over 5.000 mennesker, og de er hundesultne alle sammen. Så siger Jesus noget, der nok lige får disciplene til at tænke sig om. Så siger han, tag fiskene og tag brødene og begynd. Og del ud. Disciplen, de står og snakker lidt sammen. Hvad er det, han har gang i, Jesus? Del ud 5 brød og 2 fisk. Hvad tænker han på til så mange mennesker? Men så er det en af disciplen, der siger, ved I hvad? Aldrig endnu har vi prøvet, at det Jesus, han siger, det skal vi være utrygge ved. Så jeg synes faktisk, vi skal begynde at dele ud. Jeg ved godt, det lyder tåbeligt, men jeg tror faktisk på, at det virker på en eller anden måde. Lad os bare komme i gang. Og så tager disciplene brødene,
og de tager fiskene, og de begynder at dele ud. De deler ud, og de deler ud. Alle børn får alt det, de kan spise. Børnene, de er helt vilde med de her små fisk. Og de voksne, de får alt det mad, de kan spise. Og folk sidder rundt omkring og hygger sig og tænker, nej, hvor er det simpelthen godt at være her. Hvor er det rart at være her. Og det hele, det går rigtig godt. Og disciplinerne, de går rundt og sørger for, at alle folk får mad. Så kommer de på et tidspunkt hen og siger til Jesus, Jesus, nu tror vi altså nok, de har fået mad alle sammen. Og Jesus han spørger, er de mætte? Også alle sammen, siger disciplinerne. Så siger Jesus, så skal I gå rundt og samle alt det sammen, der er til rest nu. Der vil være brød og fisk til rest rundt omkring, og det skal I samle sammen nu. Og disciplinerne de tænker, ah, der bliver vist ikke ret meget at samle sammen her. Vi har da brugt omtrent det hele. Men disciplinerne de samler sammen, og da de har samlet sammen, så er det 12 kurve fulde mad til overs. Altså Marianne, jeg er bare ikke sikker på, at jeg overhovedet forstår noget af det her, fordi det vi spurgte om, det var, hvordan får man flere venner? Og så står vi her og snakker om mad. Og det er da meget smart, at en madpakke kan blive til så meget mad, men altså, jeg forstår det altså overhovedet ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Det ser meget lækkert ud. Ja, det ser rimelig godt ud, det her brød. Ja, jeg kunne altså godt tænke mig noget af det. Nej, Marianne, man må da ikke sådan bare gøre og sådan spise ind i kirken. Og godt, vi må smage. Okay. Må jeg så ikke få halvdelen? Jo. Stiler vi. Ja. I siger, at I ikke forstår det her. Det kan også godt være, at det ikke er så let at forstå. Det gør jeg nok heller ikke. Men i hvert fald, så har vi hørt noget om, hvordan Jesus ønsker at dele med andre. Og sådan har han det også med venskab.